slog mor dig? Nej. Mor slog ikke. Hvorfor gør far det så? Han har ikke lært af noget. Det er hans måde at sige, at han er ked af det på. Men han græder jo ikke. Nej. Nogle voksne kan godt være ked af det, uden at græde. Når jeg bliver voksen, så vil jeg ikke slå. Jeg er glad for, at du ikke slår.